Den 10. og 11. oktober holder vi konferencen Good Company i København. Det er første gang, konferencen kommer til Danmark, og det er vi stolte over. Derfor har vi luet alle skåltalerne ud af programmet. I stedet for fokuserer vi på reelt CSR, på greenwashing, på NGO-samarbejder og på, hvad det er, der gør CSR-arbejde godt, og hvornår det nogle gange bliver svært. Hos os finder du f.eks. Coca-Cola og WWF, som åbent for første gang diskuterer, om deres samarbejde er greenwashing, eller om det gør en reel forskel. Du finder også HSBC Bank og Greenpeace, som tager debatten om, hvorvidt det er okay, at Greenpeace laver kampagner mod virksomheder, eller om virksomhederne selv skal have lov til at sætte deres grønne dagsorden. Du kan selvfølgelig følge det hele på webcast og på Twitter, men vi vil meget hellere se dig i virkeligheden.